Hej. Jeg skal lige se, om jeg kan få mere lys på her. Lad mig se. Og det kan jeg ikke i hvert fald. Måske den her. Nej, det hjælper dig ikke. Nå, vi lader den være der. Jeg vil gerne vise den her kuvert. Album. Kan jeg se, om jeg har den på. Her, det har jeg. Det gør den. Jeg kan rykke den lidt op her. Sådan der. Der har jeg proppet et snor på her. Og når vi tager den op her. Ja, jeg har lavet lidt sjov blade her. Så kan man åbne den op her. Hvor der så er en lille kuvert. Hvis vi lige drejer den om, så kan I måske bedre se. Så er der sådan en lille kuvert, hvor der er, man kan putte nogle ting i her. Og jeg har her, hvor der er en lille lomme ned i her. Og de her ting, de kan også tages ud. Sådan en ekstra lille lomme, jeg har lavet her. Sådan der. Og så åbner man den op her. Så er der også en lomme hernede. Og her der er sådan en, nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder, sådan en dims der. Så man kan proppe billederne ned i. Hvis vi vender dem her, i bagsiden, der kan vi så også åbne op. Og her der har vi sådan en ekstra lomme hernede i. Og så kan man åbne her. Og så har jeg lavet en lille sjov kuvert her. Med rodekuvert, hvor der er jeg så proppet med nogle sommerfugle ned i. Og jeg tænker, at vi selvfølgelig skal prøve at lave sådan en her. Så skal vi ikke bare hoppe ud i det? Det jeg gør, er, at jeg tager nogle kuverter. Til at starte med bruger jeg lige en. Så jeg kan se, om vi skal bruge flere. Vi skal have den op her. Hvor det er, at det her, hvor det er, den er klistret. Og det kan godt være ret tricky, så man skal passe lidt på. Men ellers må vi proppe pyntepapir på, der hvor det ikke går. Så vi skal nok klare den. Sådan der. Sådan der, og så også i den anden side her. Og så skal man lige fjerne det resterende, der sidder heroppe på. Nu vil jeg gå helt i stykker her. Sådan der. Og sådan der. Og dem vipper vi lige op. Og ud. Kan vi se, om vi har det hele med her. Og. Kan vi må... Nej, vi kan ikke zoome ud af eller noget her. Eller hvad det hedder. Jeg rykker lige den her derovre. Det vi skal have gjort, det er, at vi skal have lavet den der flap henover. Og vi skal have lavet den lomme, der er her. Nu er den ikke lige her, men inde i. Så tænker vi, tager den op her. Nej, nu skal jeg lige tænke mig om. Vi vender den om. Og bukker den op her. Sådan der. Sådan. Så skal vi have den her flap ned her. Og den her, tænker jeg, vil lige vende om her og lige mig fast her på den her. Så jeg tager lige min lim. Sådan der. Og lige mig den fast her. Så vender jeg her. Sådan der. Og den her flap her. Der kunne man tage en hel kuvert mere. Sådan her ovenpå. Og så skære til. Eller man kunne tage et stykke pyntepapir. Nu blev mit papir væk. Og vi kan tage den her. Den her. Fine lille en her. Så jeg tænker, vi lige skærer ud en gang.
Se, nu skal vi have lagt papiret ordentligt her, og vi skal have en lineal her. Og flappen her, den er næsten 11, det vil sige, den er 11 minus 2. Og den er hvor lang her? 11 minus 2 og 17 minus 2. Det var meget sjovt. Så hvis vi tager ned først her, så siger jeg, så måske jeg skulle vende den om sådan her. Så siger 17,2 eller 17 minus 2. Der. Og vi skal jo ned og have den på næsten 11. Sådan der. Vi vender den om her. Og vi bliver enige om 11 minus 2. Den var der. Åh, hvor man god. Hold op. Det skal så være flappen, der sidder her udenpå. Her. Sådan der. Vi skal så også have noget papir indeni. Og der tænker jeg ikke denne her. Jeg tænker måske bare, at de skal være hvide. Det kan jeg ikke rigtig beslutte mig for. Så har vi den her, hvor vi har en flap ind her. Sådan der. Så vi får en flap. Den bliver lidt anderledes end den anden, fordi den jeg har lavet før, det var faktisk ikke den, som jeg havde set rigtigt. Men den her, det ser ud til, at det er den rigtige her. Man åbner op her. Så åbner man op her, så kommer der en flap her. Så skal vi så bukke lidt, kan jeg se. Nej, det er fint nok, sådan der. Og så skal vi have lavet et eller andet med noget flap også her, tror jeg. Så skal vi bukke den anden vej. Sådan der. Så vi åbner op her. Kan det måske være sådan der, med en flap ud. Ah, okay, så man åbner op her. Good. Åbner op her, og så lukker man sammen her. Smart. Det er det, vi gør. Men først skal vi lige have... Nu skal lige se, hvor meget af det her, vi kan se. Så jeg laver lige en test her. Sådan der. Så hvis jeg bare er inde for... Kan vi se... kanten hernede. Okay. Det er ikke helt nemt at se hele tiden, synes jeg. Jeg tager lige en tår med en kaffe. Sådan der. Men vi prøver lige flappen på aller først. Det var her. Så vi limer lige den her. Helt ud til kanten. Sådan der. Og så gør jeg det, at jeg lægger den ned her. Og mærker den op. Nej. Nu triller den. Sådan der. Sådan der. Så kan man også, hvis man har lyst, men den anden vej. Sådan der. Og det var også meget pænt, man gør sådan måske. Eller man kan tage noget her. Altså, der er jo endelig måder at gøre det på. Jeg tror faktisk, jeg vil gøre det sådan her. Skulle jeg nok have flappet den anden vej. Pyt! Det er pyt. Vi tager den her vej her, og så prøver et eller andet sjovt på herop. Og så skal vi også have en flap her på. Og så kan vi måske lige så godt bare bruge det her karton her. Fordi senere så de der blomster der kunne komme op fra oven. Dem skal vi lige fra selvfølgelig. Så er den der. Og så hvis vi lige vender den her om igen.
sådan der. Kan vi proppe de her blomster på heroppe? Vi bare lige den anden vej. Sådan der. Kan man jo godt. Vi kan sætte den over. Vi kan bare klippe den over, tror jeg. Hvis vi lige klister den på her. Altså, der er jo utrolig mange måder, man kan gøre tingene på her. Der er ikke noget af det, der er korrekt og rigtigt, og hvad det ellers sidder derude af. Det er jo kun, om man selv synes, det ser godt ud. Ja, det blev faktisk rigtig flot. Flottere, end jeg lige havde forventet. Vi vender den lige om, så vi er sikre på, at vi ikke kommer til at klippe den i selve kuverten her. Sådan der. Så det ser da godt ud. Det ser rigtig godt ud. Måske jeg vendte den anden vej, men pyt. Det tager jeg ikke så tungt. Og på den anden side, der er der jo ikke noget, fordi der går den jo helt op til. Så skal vi ind og have et fat i her. Så vi skal have klippet noget af alt det her af. Jeg tænker, hvis vi piller den her af, så kan man se, hvor klistret er. Så åbner lige op her. Og så tager vi lige den store saks. Vender den lige om her. Og så klipper vi her, hvor klistret sidder. Så vi slipper for det. Klisterhalvøj her. Sådan der. Og den her smider vi bare ud. Jeg kunne godt have brugt den til en eller anden liste eller et eller andet. Men ja, det gider jeg ikke. Nu tager vi den der. Sådan der. Og det skulle så være til en flap også. Vi bukker lige ned her igen. Vi skal vist lige have lavet den her lomme her først, kan jeg se. Inden vi gør noget her. Jeg limer her. Ude i siden. Jeg lige have den op her, som I kan se. Her. Og lige en lille klat i midten her. Og så klipper vi lige den her af. Sådan der. Og så klipper jeg lige den der op der. Sådan. Og der propper vi også lim. Sådan der. Og så bukker man den op her. Så vi har lommen på ydersiden. Kan vi lige prøve at lukke den sammen her. Sådan der. Sådan. Sådan. Så kan man nemlig lukke den ned her. Og så kommer man flap op her. Sådan. Så tager vi det her papir her. Der skal vi igen ind og måle her. Vi skal bruge noget, der hedder 17. Må det næsten være 11 minus 2. Sømmer så. 17 minus 11, 2. Så vi tager her. Kan vi se, om den er 17 hen. Ej, det var den lige nøjagtigt ikke. Fordi det skulle vi have taget den på den anden side her. Ved du hvad, så kommer vi bare til at have noget skrift på den anden vej. Det er der ikke noget at gøre ved. Så hvis vi siger 17 her, det kunne vi ikke. Så siger vi 11 her. Sådan der. Så skal den så være 17. Jeg tror, vi tager den her. Sådan der. Gemmer vi lige den der. Det vi skal lige have. 2 af. Det tager vi her. Der. Sådan der. Jeg skulle gerne passe her i. Men så passer den her ind i. Og det kan flappe mig også her. Så vi prøver lige dem herpå. Helt ud i kanterne af det hele. Det er bare min hund, der lige har været ude at spise. Skal han lige ud og
lige have børste næsen af, og det gør han altid inde i min dyne. Det er lidt sjovt. En sjov måde at gøre det på. Skal vi så også lige huske, at vi skal også kunne lukke den her. Sådan der. Et gammelt buskort her, eller rejsekort. Sådan der. Så kan vi løbe op her. Og så kan vi lige have den her med ind i her. Den lægger vi så på herud. Åh, det tror jeg ikke lige højde for, det her. Den skal lige klippes lidt mere i her, kan jeg se. Den går jeg lige lidt længere, hvad den skal. Det var flappen for oven her. Sådan der. Sådan, nu kan den lukkes. Hvad med her, den her vej? Der kan den også lukkes. Super. Så kan vi have den her på. Så vi tager limen her. Sådan der. Lægger vi den her helt op til. Helt ud til kanten. Helt øjne ud til kanten. Sådan der. Kan vi så lukke den der? Yes, det kan vi nemlig. Sådan der. Så får vi sådan et helt pigekort her. Det vi skal åbne op her. Sådan. Oh. Sådan der, sådan der og sådan der. Bare se løjer. Så skal vi også have noget herinde. Og der tænker jeg bare, at vi skal have noget hvidt karton. Hov, undskyld. Ja, hvidt karton her. Den skal jo så også hedde 17 lang. Så 11 minus 2. Hvorfor jeg tager noget hvidt, fordi jeg tænker herinde, der kan man skrive, eller man kan proppe et eller andet ekstra på, og gøre det fint. Så jeg putter lige den her på. Man kunne selvfølgelig også bare på dobbeltklæbende tape. Men jeg er rigtig glad for min bogbinderlin, så det beholder vi bare her. Det er jo nødt til at tage noget fra her, kan jeg se. Det kunne godt være, at vi skulle have taget dobbeltklæbende tape alligevel. Det bliver slet ikke godt, det her. Der. Kan vi se, det ligger lidt skævt her. Vi skal bare flugte den anden her. Jeg gør den nu. Så blev den bare lidt for lang. Nå, vi bliver nødt til lige at proppe mere lim på her. Som I kan høre, så er det lige til at pille af nu. Det jeg gør, det er, at jeg gør bare sådan her. Først i den ene side. Nu skal vi lige overtage op i den anden side her. Sådan der. Så tager vi lige mit kort igen.
og sørge for, at det tværter ordentligt ud herinde bagved. Og så kan man lige løfte op her, hvis det skulle være. Lige lægge en kant på. Så må også herinde bagved. Sådan der. Det er bare lige min hund, der larmer lidt. Sådan der. Så kan vi lave en lomme eller et eller andet herinde bagved her. Sådan der. Så skal vi lige have klippet bunden af, kan jeg se. Nu er det der ikke buk heller. Ej, her går det godt, hva'? Jeg bliver nødt til at pille den her af. Jeg tror bare, jeg propper dobbeltklædt med tape på. Nå. Vi skal nok få det her til at blive pænt alligevel. Ingen problemer der. Vi tager lige noget mere papir. Undskyld mange gange, at den lige har rykket sig. Sådan der. Vi prøver lige igen her. Så den skal nok være 11 minus 3. Og så skal vi nok have den 17 minus 2. Sådan der. Og så prøver vi lige at lukke den. Gemmer vi lige lidt mere hvidt herover. Den passer der nu. Der. Og lidt op. Der. Sådan der. Så skal I bare se. Jeg skal lige have mit dobbeltklippende tape her. Og nu lægger den sådan der, hvor den skal ligge. Så lægger jeg lige en hånd ovenpå her. Og løfter op her. Så vi skal lægge den anden vej her, så jeg kan komme ind under her. Sådan der. Nej, vil du være? Prøv det her på først. Det er sgu nok nemmere. Det kan jeg pille det af bagefter. Det bliver bare ikke sådan, som jeg gerne vil have det til. Men vi skal nok få det fint alligevel. Ingen problemer der. Nu har jeg taget det stærke dobbeltklæbende tape her. Det burde i hvert fald holde på det. Der, og så lige herinde. Sådan der. Og så prøver jeg lige at lægge den op igen. Kan jeg bare se, hvordan vi så gør det her. Nu kan den bukke her. Og den kan bukke der. Og den kan bukke der. Tag den lige lidt til venstre. Og den kan stadig bukke. Super! Så løfter vi op her. Så tager vi lige min nål. Nu har vi her. Løfter den op her. Sådan der. Vender vi den lige om.
rigtig sidde fast på den her. Kom så, lille ven. Sådan der. Så skal vi lige have fat på det her ind. Nu har vi jo sat den fast over i den anden side, så det er okay. Sådan der. Så lidt længere hen. Sådan der. Så sidder det fast på mine fingre. Sådan der, og så skal vi lige i, hold op. Jeg er altid helt elektrisk, og det er så irriterende. Lægger vi den her op, og kører vi den bare hen. Sådan der. Hvorfor gjorde vi ikke det første gang? Sådan der. Så vi har, så vi kan bladre, hvordan vi gerne vil have det. Sådan der. Eller man kan gøre det sådan her. Ta-ta-da! Og så bliver den ligesom den anden. Før. Så vi skal nok have den ned her. Så vi åbner op her. Huit! Og her. Eller skal vi gøre sådan her. Vi åbner op her. Her. Og her. Det kan vi kigge på, når vi kommer lidt længere. Så tænker jeg, at vi skal have en kuvert mere. Men den her gang tager vi en, der er lidt mindre. Og den skulle gerne have passet, men det gør den så ikke helt. Nå. Øv. Så må vi lige ind og have noget kant på. Det kan vi gøre bagefter. Der kan vi jo så tage... skal vi se. Nej, den er også for lille. Det her måske. Eller lad os se, om vi ikke kan. Jeg kigger lige her i bunken. Jeg har også det her. Det er nok for meget. Jeg skal nok gøre den her. Kom heroppe og være her. Men da vi skal have den på forsiden. Ej, der synes jeg, det er det, jeg skal på. Jeg tror, vi tager her. Jeg har lidt af været her. Hov, kan jeg fjerne dem her. Sådan der. Vi skal lige have den her og målet. Lidt fra, og den er kun 10. 17 minus 2. Sådan der. Så vi 10. Til at sidde helt lige her. Oh. Ned til 17 minus 2. Den er der, tror jeg. Vi kigger her. 17 minus 2. Det er utroligt, at jeg får godt nok fat på det der. Den ledning hele tiden. Så skal vi have den her ind i. Jeg tror, vi tager den her ind i. Så vi skal lige have noget mere af den. Så vi tager...
en mere fra. Vi må hellere starte i det små. Det kan vi stadig ikke. Skal vi lige have to fra. Sådan der, så tror jeg godt, vi kan få den i. Nej. Det vil den simpelthen bare ikke. Men det skal den. For ellers så bliver den... Nå, ved du hvad, vi kan gøre noget andet. Vi kan sige, så skal vi have her. Herop til. Så kan den bukke ned, ikke? Jo. Og hvis vi så siger ned til lommen, hvor er den? Den er der, så vi tager lige under omkring den der prik der. Lige omkring den der prik. Der. Sådan der. Så kan vi prøve den på lommen her. Sådan der. Nå, vi prøver så, om vi kan få den ned endnu. Hvis vi nu lige bukker den sådan her lidt, så kan man godt nogle gange narre det. Og få den endnu med alligevel. Den er bare ikke til at narre den her. Nej, jeg må have en mere fra. Tænder med, at... Den slet ikke dækker i siden. Jeg prøver lige igen her. Nu vil den gerne ned. Super. Så skal vi jo så bare have den klistret på her. Vi kan have den så højt op som overhovedet muligt. Der. Yes. Og lad os se. Vi prøver at få her den her gang. Jeg beklager, hvis jeg lige kommer ud fra skærmen, men jeg skal bare lige have proppet klistret på her. Sådan. Oh, sådan der. Og så tager vi herud også. Med den anden side. Sådan her. Så lader den bare lige af med det samme. Sådan der. Jeg skal lige af med dem på mine hænder her. Sådan der. Hvis vi så lige lægger den op til her. Det kan måske bedre se. Nej, der fik jeg trykket. Øv, hold op med det. Sådan der. Super. Det bliver da rigtig godt, det der. Så skal vi bare lige have det her på. Sådan der. Så skal vi have noget her på. Så tænker jeg også, at vi tager noget af det her. Det vil jeg jo rigtig gerne have. Skal lige se. Nu har jeg taget alle siderne her jo.
Cherry Moon passe det her? Det passer faktisk lige præcis. Ved hvad, så tager vi den. Den nupper vi. Og så må jeg undvære det der lavendel ting. Løj. Tager vi den lige på 17. Skal vi lige se, hvor meget det her vi skal have. Okay. Og vi skal også lige vende den rigtige vej. Jeg tror faktisk, vi gjorde sådan der. Jeg kan lige have en fra, tror jeg. Hvad havde vi her? 10,5. Okay. Så bagsiden er altså lidt større. Sådan der, tror jeg. Når den skærer meget tæt, så det er ligesom, den laver sådan en grim kant her. Det er så irriterende, men der er ikke så meget andet at gøre ved det. Det kan være den godt ned i. Og så her. Bøjt, bøjt, bøjt. Nu prøver den der. Hov, ej. Undskyld, undskyld, undskyld. Nu må det snart holde med den ledning der. Cirka 4-2. Eller skal vi bare gøre sådan her og sige, hvor langt ned skal vi have den? Kan jeg tjekke her til lige omkring det der lyserøde der. Det er så passer den dertil. Så lyserøde skal være på her. Og lige have den lidt længere ned. Sådan der. Vi tager to for dig. Hvor meget er den på her? Vi tager den der. Det er okay. Jeg har bare så meget lim på mine fingre nu. Noget på den her også. Det her op. Kan vi lige have den her ud igen? Så vi kan have den nogenlunde lige langt her. Passer det meget godt. Så har vi den her. Sådan der. Så vi åbner op her. Dut. Åbner op her. Har vi en flap her. Så mangler vi bare noget der. Og så har vi også noget på bagsiden. Smadergang. Nu vi den her op. Det ved jeg ikke. Nå, hvad skal vi finde på her så? Det her vil jo ikke rigtigt på. Man kan jo selvfølgelig sætte det her på. Men det synes jeg bare ikke lige matcher noget af det andet her. Det er bare ærgerligt, at vi ikke kunne få den med. Nå, jeg kigger de her i gemmerne igen. Og ser om jeg kan finde et eller andet mere. Bare det ikke bliver julepapir.
er åbenbart ikke noget. Skal der være. Og æblik. Det var så her. Jeg har da den her. Den passer godt nok ikke helt i farven. Hvad med til den her? Jo, der er den faktisk meget pæn. Ved du hvad, vi skal ud af her. Til de 17. Og hvor bred er den her så? 10. Sådan der. Så kan vi så vælge at have det her ud af. Og vi skal lige have taget to af her. Ja. Det gør vi. Skal vi have den ene vej eller den anden vej her? Vi tager den, sådan så man kan se det fine struktur her. Ja. Der kommer en dyt på. Det gør det nogle gange. Også når det er, man sidder med limen her. Så i stedet for at sætte den op, så sætter sig en prop hernede. Så kan den ikke komme videre hen. Men hvis man lægger den ned, så er det lidt nemmere at få limen til at fungere igen. Lige den her til at arbejde med os. Der. Jeg ser den her. Jeg ser godt nok, den er lidt for bred, men pyt. Nej, det er kun lige oppe i toppen. Men ved du hvad, den kan vi runde af. Jeg tager den store her, tror jeg. Nej, det var ikke den. Jeg har sådan en, der hedder en tommer. Jeg gad ikke. Jeg tror, det er fordi, der sidder lige med en bag. Sådan der. Og det gør vi også med den her, tror jeg. Åh nej, nu skal vi lige passe på. Der er en lomme. Det er den her, man kan gøre det med. Det er sjovt, det er ikke ved helt. Hvorfor vil den ikke bukke ned her nu? Jeg tror, der er kommet for mange ting. Nå, men så gør vi det bare sådan, som den var før. Ned i her. Det er sådan svært ved at lukke her. Det er ikke nemt at gøre den her tilpas. Hold da op. Nå. Den driller altid. Nå, så skal vi have lavet et hul her. Jeg tænker, vi tager og laver et lille bitte hul. Kun et lille bitte. Det tænker vi gør lige sådan cirka midten. Nu skal jeg lige se. Jo, der er den her, man kan gøre det med. Bare cirka midten. Ikke så langt inden. Sådan der. Et lille bitte fint hul. Så har vi nogle af de der her. Kan vi se, om jeg kan få fat på en. De her fine små vinde her. Ellers skulle vi tage den der lidt større måske. Nej, vi tager sådan en her. Og så skal vi lige finde en fanger. Jeg kalder den for en fanger, fordi den fanger det der. Det må vel være den her, tror jeg. Jeg har sådan en fin en her, hvor jeg har alle mine redskaber nede i. Hvad er det den her? Jeg tror, det er den her.
Kan vi tage andre tilbage her. Så. Kan vi lige finde en lille en, der passer til den der. Til det der lille fine hul. Hov, nej, de er gået op. Lad os se. Der er sådan en lille, lille en her, faktisk. Med blomst på. Så jeg kan få den op. Huller, det kunne jeg. Sådan der. Sådan der. Så skal jeg lige have fundet noget, vi kan banke ned på, uden at ødelægge det hele her. Lad os se. Hvor er den henne? Jeg plejer at have sådan en, en sort en, jeg kan gøre det på. Sort plade. Nå. Men det her, det kan hjælpe lidt, måske, hvis vi lægger sådan en her. Jeg ved det ikke. Lad os prøve at se. Lad os se, om det vil. Ej, det tror jeg ikke. Det går jeg lige igennem, tror jeg. Og vi kan ikke gøre det ned i bordet, fordi det er glasbord, jeg har ned under her. Lad mig se. Min sorte dims. Ej, ellers så kan vi lige gøre sådan her. Jeg skal lige have købt en ny en. Den her er vind og skæv nu. Så vi tager bare den her. Det er der ikke noget at gøre ved. Så sætter vi den ned i. Og holder. Det tager lidt lang tid, men vi skal nok få det klaret. Sådan. Så er den også fint på den anden side her. Kan vi lige tage bare en gang mere. Forfærdelig lyd. Jeg beklager meget. Sådan der. Nå, lille Lucy P. Ja, den kunne du heller ikke lide. Nej, det kunne du heller ikke lide. Nej. Skal vi se, om vi kan finde et lille lyserødt bånd her måske. Eller lillet hedder det. Så har jeg faktisk lige hernede i. Har lige her. Jeg tror bare, jeg napper det hele. Der er ikke så meget. Kunne jeg se. Så vi kan få resten ned igen. Det kunne vi. Sådan der. Og så tager vi den her. Det bliver sådan en rigtig fin en alligevel. Nej. Det er sjældent, jeg laver sådan nogle fine nogen her. I nogle farver. Så vi kan få den igennem her. Det kan vi nok ikke. Vi skal nok gøre det indenfra her. Eller udefra. Så skal den anden. Se der. Det kan bare lige vente den rigtige vej her. Kan vi se, hvis vi kører den rundt her. Så kan vi lave en landet her måske. Vi skulle proppe et stykke smykke i. Så vi har sådan en her, fin en her. Jeg tænker, vi godt kan proppe ind i. Vi tager dem ind sammen her. Gør man ikke det? Gør man måske slet ikke. Vi skal også have den her med ind i. Jo, det kan vi godt lade sig gøre. Det er bare lige her dem. Og det gør jo ikke noget, at de er sådan snodet lidt. Det går ikke spor. Sådan der. Her har vi din knude her. Ikke en sløjfe, men en knude. Sådan der. Jo, og der. Sådan der. Den kan man så vippe ned her.
Ej, så bliver den da fin. Og så kan man ellers pynte den sådan, som man har lyst til. Og så åbner man den op her. Og så kan man have et eller andet her. Det kan være, jeg skulle måske lige prøve at se, om jeg kunne få den her lidt smule ned her. Sådan så det ser lidt rustikt ud måske. Og sådan så man kan, lige kan trille den måske. Sådan der. Ja, det ser meget godt ud. Så er der en dims der, så åbner vi op her. Skal vi ikke også lige runde de der? Sådan der. Den blev godt nok ikke særlig pæn, den herovre. Sådan der. Der, så blev den der fin. Og så kan man proppe i den, som man nu har lyst til. Det er simpelthen, at de har et eller andet pynt liggende lige ved siden af her. Ej, hvor er det smart det her. Åh, lad os kigge, at vi skulle have et eller andet sjovt. Nej, det bliver næsten for stort, dem her. Taxi har liggende også der, de er også lidt for store. Lad os lige se her. Ja, sådan her. Passer godt nok ikke det hele i farven, men så kan man da se i hvert fald, hvordan det hænger sammen. Det kunne også godt være, at man skulle binde en, et eller andet der. Så med plads til tekst dernede i. Og her om os. Yes. Jeg kunne også vælge at køre den anden vej rundt. Men det gider jeg ikke. Vi kører den her vej rundt. Sådan. Det blev da meget fint. Så god fornøjelse med at lave en. Vi ses. Hej hej.